Vi har valgt at bruge Wix som til at lave en hjemmeside på, og det vi har valgt, det er en samfundsblog vi har lavet her, eller et portfolio vi har lavet, hvor vi har været inde omkring og lave deltagelsespligtige opgaver og sådan noget. Så vi har mest brugt det som et bevis på, at vi har lavet noget. I sammenhæng med det, der kan man jo også sige, at eleverne de kan også bruge Wix til at lægge opgaver ud, så man kan se, hvor langt eleverne er, men også om de mangler nogle opgaver, eller om man har brug for noget støtte og vejledning til dem. Jeg synes, Wix er en god måde. Den er let tilgængelig, og hvis man sætter sig rigtig ind i den, så er den nem at arbejde ud fra. Vi har valgt at tage udgangspunkt i, at det er en eleverne selv laver, og så man kan følge med som lærer. Det her det er et bevis eller et eksempel på, hvordan vi har i undervisningen brugt det. I forhold til om der er fordele ved at bruge det her, det er at eleverne, det er igen tilgængeligheden, den er nem og tilgængelig, og man kan nogenlunde lave det samme i WordPress, men dog ikke helt så let som det er i Wix. Derudover så er Wix også en dejlig side at arbejde med. I forhold til at sætte mine elever i gang med at arbejde med den her, så er vi meget fortaler for at bruge den her side som til eleverne, og hvor de også selv kan gå ind. Man kan jo både lave en samlet hjemmeside, hvor man alle sammen er på, men man kan også lave, at alle har en hjemmeside, man går ind omkring det der. Så yes.